Velkommen i kassen med David Bjerre, så er vi fat i den spanske science fiction film The Platform fra 2019. Nivel 48. El hoyo. Sí. El hoyo. Y estamos a primeros de mes. De modo que la pregunta es, ¿qué vamos a comer? ¿Qué vamos a comer? Obvio, lo que le sobra a los de arriba. ¿Y quiénes son los de arriba? Los del nivel 47. Obvio. I virkeligheden så skal man nok vide så lidt som muligt om The Platform, når man ser den. Så hvis Netflix's beskrivelse lyder interessant, så kan man overveje allerede at stoppe her og så bare se filmen. Man kan også høre med til første eller næste lydklip fra filmen, før vi går ind i en dybere snak. Så får man lidt mere indtryk af filmen, men under omstændighed, jeg kommer ikke til at spoile noget i den her anmeldelse, så man kan også høre med hele vejen, hvis man har lyst til det. Nu er man bare advaret, og der kommer ikke spoiler warnings eller noget mere end det. Det her, det var bare advarsel. Sådan er det. Så, here we go. Lad os kaste os over The Platform. Vores historie starter, da en mand han vågner op i en fængselscelle af en slags. Men det her, det er et meget mystisk fængsel. Der er to personer i hver celle, og det er sådan en almindelig cementkonstruktion af en eller anden slags der. Men fidusen med de her celler er, at de er placeret oven på hinanden i det her fængsel, eller hvad det er. Og i loftet af hver celle er der en stor åbning, og i gulvet er der en tilsvarende åbning. Og hvis man kigger op, så kan man se alle de andre celler over, og de fortsætter så langt øjet rækker, og hvis man kigger ned, kan man se det samme. Så da vores held vågner op, så er han i celle nummer 48, og det er altså etage 48, dermed kan vi regne ud, fordi vi kan se alle etagerne op og ned og sådan noget i den stil der. Og hans cellekammerat er en ældre mand, og den her ældre mand forklarer vores hovedperson situationen og hvordan systemet fungerer i det her fængsel. Det er sådan, så hver dag så glider der en platform med mad ned igennem den her åbne skakt, ned igennem alle cellerne. Og den her platform, som ligner sådan et stort kæmpe middagsbord, den starter altså med bunene af lækkerier. Kæmpe måltid. Fine kager og store slåede retter og sådan noget. Alt sådan her løjse. Sådan starter den her platform ved level 1. Og så kører platformen ned og stopper ved hver etage, og så får de her to fanger, der er på hver etage, et par minutter til at mæske sig. Og så kører platformen videre til næste niveau under dem. Og det er simpelthen den simple situation, vi befinder os i, og som man allerede nu kan regne ud, det gælder altså om at være så højt placeret i det her hierarki som muligt, fordi jo højere op man er, jo bedre spiser man, og jo længere nede i hierarkiet man er, jo mere desperat bliver man, for der bliver mindre og mindre mad, og der bliver det bliver nærmest kun rester, og maden er tilsvinet og væltet rundt og sådan noget, fordi folk froder sig i niveauerne over, så man bliver mere desperat jo på de cellerne i bunden der. Og så er der endnu en fidus i det her spil, finder vi hurtigt ud af. Fangerne bliver ikke på samme niveau. Og det er heller ikke sådan, så at de bare rykker op og ned efter et system. Hver måned vågner de op på et nyt tilfældigt niveau. Og det kan altså være meget højt oppe, eller det kan være meget langt nede. Det er ligesom situationen i The Platform. Og filmen er instrueret af Galder Gatelu Urrutia. Ja, det hedder han i hvert fald ikke, men well, there you go. Han har instrueret et par kortfilm, og han har produceret lidt halløj og sådan noget, men det her, det er hans første spillefilm, instruktørspillefilm, som sådan, ja. Og jeg tror ikke, det giver mening at gå for meget ned over rollelisten på den her film, fordi jeg kan ikke udtale de her navne alligevel. Og det skal også være en lille overraskelse, hvor mange karakterer der er med i, og hvorfor og alt sådan noget der. Men vi ved i hvert fald, vores helt, Goring hedder han, og han bliver spillet af Ivan Masak, eller sådan noget, en stil der. Og ham har man muligvis set tidligere i Pans Labyrinth. Men
Ellers var der ikke nogen af karaktererne, jeg sådan mindes, jeg har set i andre film. Ham, den gamle mand, der har jeg ikke set i noget andet. Trimagassi hedder han, som vi møder undervejs der. Og igen, så vil jeg ikke afsløre, hvem vi ellers møder i filmen her. Men sådan det. En masse spanske skuespillere, det må være nok i den her omgang. Og så må man ellers gå på IMDb, hvis man vil vide mere om den. Så sådan er det. Sådan er det med The Platform. Está preparado. The Platform starter faktisk ikke i den her fængselscelle, som jeg nævnte tidligere. Den viser os et mystisk syn til at starte med. Noget, der ikke rigtig giver mening, i hvert fald i første omgang. Vi ser det her overdådige gourmet-måltid blive forberedt af de her fine, fornemme kokke, der kæler for den mindste detalje i det her måltid, og anretter det perfekt, og alt sådan noget halløjse der. Og man så tænker, hvordan fanden skal det passe sammen? Well, det finder vi så ud af senere. Men efter den indledning, så havner vi altså i den her celle på level 48 eller 48 med vores helt og den her gamle mand. Og til at starte med, så er vi kun i den ene celle med de her to personer. Så hele historien må ligesom fortælles gennem exposition. Den gamle mand må forklare den unge mand, hvordan alt det her fungerer og hvordan systemet hænger sammen. Og det virker faktisk meget fint. Det er næsten mere skræmmende at høre den her knækkende, modbydelige gamle mand forklare iskoldt og kynisk, hvordan reglerne er i det her fængsel, end det vil være at se det, tror jeg. Og i øvrigt så hedder det her fængsel The Hole, kalder han det. Og den måde, han forklarer det på, der tror jeg faktisk, det er en god ting, at vi ikke ser alt. Vi starter bare med at høre hans forklaring på det. Det virker rigtig godt. Men selvom vi får forklaret, hvordan alt det her hænger sammen, så har vi naturligvis stadigvæk en masse spørgsmål. Altså, hvad er ideen med det her system? Og det er ikke alt, som den gamle mand ved. Hvor mange niveauer er der i det her fængsel, i The Hole? Og hvad betyder det hele? Hvad går det ud på det her egentlig, når det kommer til stykket? Nogle af de spørgsmål kommer der rent faktisk svar på i filmen, men ikke alle. Og derudover, så venter der altså nogle virkelig grumme overraskelser i den her film, i form af nogle knapt så åbenlyse regler, der sådan bliver stille og roligt afsløret undervejs. Det er meget ubehageligt. Men som man måske kan fornemme, så har... Altså, hvis man bare kender en lille smule til science fiction film og sådan noget, så tror jeg ret hurtigt, man fanger nogle af de inspirationskilder, som den her film har. Det er svært ikke at komme til at tænke på Cube fra 1997, som jo også havde det her med en simpel location, der virkede som en slags fængsel. Der var de her mysterium, der var de her fælder i de her fængselsceller, og der er noget, der skal opklares. Hvorfor er de her folk havnet der, alt sådan noget der. Og mange af de samme spørgsmål, som man havde i Cube-film, har man også her i The Platform. Så det er sådan lidt velkendt. Men den anden film, som den her har, som Platform har endnu mere til fælles med, det er Snowpiercer. Fordi Snowpiercer er jo den her film, hvor hele den overlevende del af menneskerasen bor på det her tog, der bare tonser rundt på jorden og forsøger at holde sig selv i live. Og den har også hele den her idé om de her forskellige lag i samfundet. I bagenden af toget bor de fattige, og i forreste del bor de fine og sådan noget. Så den film er også en klar inspiration, eller føler jeg i hvert fald, når man ser The Platform her. Og så vil jeg også nævne en anden, mindre åbenlys film i den her sammenhæng, som jeg ikke ved, om man har ladet sig inspirere af, men det er en film, jeg kommer til at tænke på, når jeg ser den her film. Og det er den, der hedder Annie Are, som fra 2018, som den her svenske science fiction film, som jeg har anmeldt tidligere i kassen.
Og det var det her med de her folk, der var stuck på det her rumskib, der røg off course, og så skulle de prøve at overleve uvidende om, hvor de ville havne hen og sådan noget. Og den film behandler også, hvordan en gruppe mennesker bliver mere og mere desperate, og hvordan de vil opføre sig i den her situation, hvor de mistede håbet og sådan noget. Og The Platform har noget af den der bundløse, fortvivlende stemning, som den film Annie Ara også havde. Og så derfor kommer jeg også til at tænke på den, og den synes jeg jo er fremragende, hvis man ikke har hørt den anmeldelse, så den er også værd at tjekke ud. Men alt andet lige, hvis man skulle sætte en overskrift på denne her film, så skulle det være Snowpiercer møder Cube. Så lad os bare få det på rette. Som sagt, der er en masse konkrete spørgsmål i forbindelse med The Platform. Altså, er det her et underligt spil, sådan reality show-agtig ting? Er det et fængsel, og hvor stort er det her fængsel, hvis det er et fængsel? Sådan noget, alle de her ting. Men der er altså også de her mindre konkrete spørgsmål i filmen. Hvad betyder det her? Hvordan skal vi tolke det her, som filmen viser os? Nogle gange så virker den her film decideret som sådan en perverteret gameshow eller The Running Man eller sådan noget. Andre gange så virker, altså de virker også nogle gange som meget konkret science fiction fængsel, og vi har fornemmelsen af, at vores held måske skal bryde ud eller sådan noget den stil. Men andre gange så opfører den her film sig mere som en lignelse. Og det er lidt på samme måde som Snowpiercer, det er også derfor, den er et god sammenligningsgrundlag. Snowpiercer skal ikke tages 100% bogstaveligt. Historien er et symbol for noget større. Altså det her tog, det repræsenterer menneskeheden, og de enkelte vogne repræsenterer klasser i samfundet og lag i samfundet og sådan noget. Og sådan kan man også se The Platform, altså den har også det her meget håndgribelige, symbolske perspektiv, der ligger i, at der er de her lag, hvor de bedste er i toppen, og de værste er i bunden, og det er også ligesom lagen i samfundet og sådan noget, og det er måske symbolisk, men det er ret konkret og nemt at se den fortolkning. Men derudover så udforsker filmen også ideen om idealer, for eksempel, altså hvordan opfører sig man sig, eller hvordan tror man, man vil opføre sig, når man rammer bunden, mens man er på toppen? Versus, hvordan opfører man sig rent faktisk, når man havner på bunden? Det er sådan lidt, det er den her film også udforsker. Hvad gør den her situation ved en ellers rationel og intelligent person med moralske principper og sådan noget. Hvad sker der ved ham, hvis man sætter ham i en håbløs situation som i The Hole og placerer ham på en etage langt nede? Og derudover så lufter filmen også nogle idéer om, hvad skal der til for at lave sådan en samfundsrevolution? Hvad skal der til for at knække systemet? Igen, vi snakker om det her klasseopdelte samfund, som det her hierarki er et symbol på. Hvad skal der til for, at man skulle bryde det i samfundet og sådan noget? Det er også noget af det, som film udforsker. Og mange af de her diskussioner udspringer også af nogle twist i historien, så vi kan ikke gå i for mange detaljer, men lad mig bare sige, altså der er en masse guf i filmen, sådan tematisk guf i filmen. Man skulle nok kunne få nogle interessante diskussioner ud af og vende de her dilemmaer, som vores hovedperson havner i undervejs i The Platform. Men når det er sagt, så synes jeg også, man skal passe på en lille smule med, at man ikke overfortolker det her, fordi nogle gange så virker det som om The Platform decideret går efter chokværdi mere end sådan en noget tematisk relevant. Og hvis jeg lyder en lille smule usikker på, hvad dens budskab egentlig er, så synes jeg også, det er fordi, at den skifter en lille smule fokus undervejs. Den føles ikke, The Platform føles ikke så fokuseret, som Snowpiercer er. Ligesom om den vil flere ting, eller måske snarere som om den er en lille smule i tvivl om, hvad den helst vil undervejs, hvis jeg må have lov til at sige det på den måde. Så den føles lidt mere søgende end Snowpiercer, hvis jeg må sige det med de ord. Men en ting kan der ikke være tvivl om i forbindelse med The Platform. Det her, det er en grum film. Altså, det er en virkelig grum film. Den er mørk. Den er så mørk, den her film. For helvede, hvor er den mørk. Det gør ofte ondt helt ind i maven, når filmen kommer med endnu en deprimerende afsløring, og den formår faktisk at blive ved
med at komme med den der slags afsløringer undervejs i filmen, selv meget sent i historien. Den bliver ved med at hive sådan nogle s'er ud af ærmet, hvor man tænker, okay, kan det ikke blive værre? Og så sker der noget, der er værre. Og når jeg sidder og ser den her film, så sidder jeg med næsten sådan en konstant følelse af stress. Hver gang den her platform, den glider ned igennem loftet, og man sådan stille og roligt, for det er sådan en tyk platform, så man kan se, den kommer sådan stille og roligt igennem, og så kan vi se, hvad der er på platformen, og hver gang den glider ned igennem loftet, så frygter man for, hvad vil der nu ske, hvad vil der nu være på det her bord, på den her platform, hvad vil den nu afsløre, den her platform, og det er næsten ulideligt, men ja, kind of på en awesome måde, hvis jeg må sige det sådan. Og jeg synes altså, det her, det er en fremragende film. Og meget intens film selvfølgelig også. Jeg er virkelig imponeret over The Platform. Både med hensyn til det visuelle udtryk i filmen, den er enormt flot lavet, men også i forbindelse med indholdet og de her temaer, den behandler undervejs, og hvor grum historien er. Men jeg synes også lige, at jeg vil understrege, at det her, det er altså ikke en film for alle. Det kunne man selvfølgelig sige om en hvilken som helst film, men det, jeg synes, det er vigtigt at understrege lige den her forbindelse. Der er altså nogle folk, der ikke vil klare sig gennem den her film, fordi den simpelthen er for grum. Og jeg tror også, der er mange folk, der muligvis bare bør springe den her film over lige nu. Og så gemme den til, vi forhåbentlig snart er på den anden side af coronaepidemien. Fordi det sortsyn, som den her film repræsenterer, er der muligvis en masse folk, som ikke bør blive konfronteret med det lige i øjeblikket. Altså det er muligvis ikke den bedste medicin lige i øjeblikket at se en film, der er så sort som den her. Så er man advaret. Men hvis man føler, at man har det følelsesmæssige overskud til at takle en historie, der er virkelig sort, som den her film er, så venter der altså en benhård, superfed oplevelse i The Platform. The Platform kan streames på Netflix i hele verden. Måske kommer der en spansk DVD eller Blu-ray en dag. Who knows? Det er svært at sige med de her Netflix-film, men det er i hvert fald noget, man lige skal holde øje med. Gå ind på ikassenshow.dk for at se billeder for filmen. Der kan du også abonnere på dette show og sende en besked til undertegnet. Du har lyttet til I Kassen med David Bjerre.